en super spændende dag i dag. Vi skal have fordelt rollerne til vores klassikere, vi skal spille nu. William Shakespeare's Romeo og Julie, som vi kun har 6 uger til at øve op. Så jamen, skal vi ikke bare springe ud i rollefordelingen? Yes. Romeo, den skal spilles af Sander. Nice. Ja, tillykke med det. Og så er der den kvindelige hovedrolle. Det har været lidt sværere, men jeg kan levende forestille mig, at vi får et rigtig flot bud, hvis den bliver spillet af Alberte. Tillykke. Ja, så er der Capulet. Hvad? Det mener du bare ikke! Hov. Amalie. Nå, jamen, så kan man også reagere. I bliver nødt til lige at og selv fordele, eller lige kigge på rollelisten, ikke? Jeg skal lige have løst det her. Amalie! For helvede. Se på grund af familien Capulet. Så er det balkonscenen. Altså, den der ender i kys? Jo, lige præcis. Jeg tænker, hvis vi tager for eksempel bruger stolen her som balkon, så sådan stiller du dig sådan her op på den med knæene. Sådan. Ja, perfekt. Og så siger du det der, åh Romeo, hvor er min Romeo? Og så kommer jeg så sådan ned her. Hvordan har stjernen det så i dag? Fint nok. Jeg har lige øvet nogle replikker med Sander. Fortæl. Der er ikke så meget at fortælle. Vi gennemgik bare nogle scener til stykket. Det lyder spændende. Er det ikke noget med Sander at være med i amatørteater, før han kom her? Jo. Det gik faktisk meget godt. Udover det var lidt akavet, at vi fik øjenkontakt. Det er fordi, du kan lide ham. Det kan det godt være. Altså, jeg er ikke sikker, okay? Hvad er det? Vi er roomies, ikke? Du kan fortælle mig. Det er bare... Jeg har ikke kysset nogen før, okay? Seriøst? Det er altså et problem, AK. Du skal jo bare kysse ham. Du må altså love, at du ikke siger det til nogen, okay? Hvad er det, du kan stole på? Hvad er det? Roomies, ikke? Det hele skal nok gå. Tror du, vi er henne? Det er sikkert henne. Se, der er hun jo. Kom, piger, vi går. I kan ikke være her, når hun er her.
Prøv at sande, jeg synes, det var super fint sidste gang. Vi skal bare have tårnscenen igen, og så vil jeg gerne have, at vi kører uden manus, i hvert fald fra næste uge af, eller et eller andet. Jo. Ved du, hvor Alberte hun er henne? Jeg har ikke lige set hende. Nå, hun er sådan der. Hvor har du været henne, Alberte? Er du okay? Der er ikke noget, eller hvad? Vi skal lave tårnscenen nu, eller hvad? Og det er sidste gang med manus, okay? Vi er klar. Hør, jeg skal bare lige sige, jeg har ikke... Ja. Og vi starter bare. Romeo, min Romeo. Hvorfor skal du være Romeo? Benægter din far, giv afkald på dit navn. Svær blot din kærlighed til mig. Der vil jeg ikke længere være Capulet. Skal jeg blot lytte, eller skal jeg svare? Det er kun dit navn, som er min fjende. Åh, min kære Romeo. Du må dog ikke glemme dit navn. Og forkaste det, da det ikke er en del af dig. I det, du gør det, vil du kunne tage mig. Jeg tager jer i dit ord. Kald mig din elskede, og der vil jeg blive gendøbt og aldrig mere hedde Romeo. Der vil jeg tage dig, min Romeo. Jeg vil for evigt elske dig. Min arme kalder. Farvel, min Romeo.